Hvornår har du sidst tjekket, at du er et menneske? Og hvor ligger dummen på vægten mellem det perfekte og uperfekte menneske, som alt fra selvhjælpsbøger, religion og YouTube-tutorials hjælper dig med at navigere imellem? Det er lidt ret svært at sige, men tror dig, for de to smukke og forvirrede værter har udtænkt en ekstremt subjektiv test, der tillader dig at måle din mennesketype mod dagens gæst. Det her, det er hverken perfekt eller videnskabeligt baseret radio. Det er endnu ikke prisvindende radio. Det er bare menneskeradio. Ja, velkommen. Uh, I dag der skal vi simpelthen uh, byde velkommen til en ordsmed af rang. For uden at være den første vinder af freestyle rap turneringen MC Fight Night, have optrådt for dronningen til hendes majestæts 75 års fødselsdag, og være konferencier på Orange Scene på Roskilde Festival, så har han også blevet tildelt modersmålsprisen i år 2014. Det er en stor fornøjelse at kunne præsentere Per Vers, da det suden er bladet aktuelt med albumet 75 omdrejninger i denne uges program af Menneskeradio. Så velkommen til Per. Tak skal du have. Jakob. <laughs> <laughs> Og 45 omdrejninger. Ja, det må 45 man sige. 45, hvad sagde jeg? 75. Jamen, det fik lige ekstra skrue. Ja, der er ekstra par på. Vi starter spørgsmålet ud med, hvad vi egentlig spørger alle vores gæster om. Ja, tak. Hvad er det mest menneskelige, du har gjort i dag? Det mest menneskelige, jeg har gjort ja. i dag, det er at komme til sig selv. Det kan godt tage lidt tid, jo. Og... Nu har jeg lige udgivet den der plade, som I udtalte fuldstændig forkert, ja. og <laughs> <Okay>. <laughs> det er så, i morgen er det præcis en uge siden, og man kan faktisk, det må jeg jo så konstatere, at jeg faktisk stadigvæk rebounder. Og det er jo noget med, at der er rigtig meget knas øh, i transistoren op til sådan noget, og sygt mange små aftaler, og det hele skal pike, og man skal... Husk 75 nye tekster, eller er det 45? Og derudover så skal man også booke en bus og slappe af på scenen og nyde det. Så ligesom at tømmermænd tager længere tid, når man bliver ældre, så tror jeg også bare sådan en, en kreativ orgasme der, den tager længere tid ligesom at komme over. Så i dag, min kæreste er ude af huset, børnene er væk, jeg chillede bare og stod først sådan rigtig op omkring middag. Fantastisk. Ja, det var meget menneskeligt. Ja, meget menneskeligt. Så det er sådan lidt en detoxing fra albumsudgivelse. Ja, det føles lidt som om, der bare er fuldstændig hyldetone op på østetagen. Ja. Sker ingenting. Det lyder fantastisk. Og øh, vi har jo været inde og øh, der lidt på de sociale medier, og du har givet dig selv øh, hatten Dick Jockey, Diktator, Iversætter, Rimus Motor, Slangtemmer, freelance og og generalfiskal. Med alle de titler. Hvordan pokker ser en hverdag så ud for mennesket? pervers. Jamen altså, på det professionelle plan, der er det ligesom, enten er jeg ude og spille dum et eller andet sted, <laughs> i en eller anden sammenhæng, som der er nogen, der mener, jeg kan gøre bedre, eller mere interessant, eller mere spændende, eller mere underholdende eller et eller andet. Og øh, det er jeg plus 100 gange om året. Øhm, og så de andre... Minus 100 gange om året, jamen der sidder jeg så hjemme og prøver enten at komme til mig selv, fordi det var vildt i går i Harburg Øre, eller så prøver jeg at øh, producere nyt. Det er simpelthen øh, de to varianter af hverdag, jeg har. Så man kan sige, at der er ikke to uger, der ligner hinanden, men min dag ligner jo selvfølgelig hinanden, fordi at enten er jeg ude eller så er jeg hjemme. Okay. Vi skal starte med at gå en lille smule tilbage i din fortid. Og ligesom høre, hvornår det først gik op for dig, at du ligesom kunne arbejde med det her professionelt, som du siger, ikke også? Altså, hvor yep. tidligt var det? Jamen, altså, mit, uh, mit udgangspunkt helt fra starten af var jo, at eftersom jeg er et kæmpe talent, så ville jeg jo aldrig nogensinde kunne lade sig gøre at gøre det til et job. Og det var ud fra, at på det her tidspunkt, hvor jeg var i starten af 20'erne, der var hiphop på ingen måde sådan et globalt fænomen, som det er nu. Mm. Og uh, genren var ligesom på en eller anden måde intern, lidt nørdet, ret langt væk fra mainstream, så jeg havde egentlig altid haft den her tilgang til det, at jeg ville gøre alt som om, at der lå en karrieremulighed, men min klare fornemmelse var, at det er der ikke. Simpelthen fordi, alt efter hvilken type menneske du er, hvilken type kunstner du er, hvilken type genre du nu engang er det, du kan gøre. Altså, jeg er hiphop. Jeg kan hiphop. Jeg kan ikke noget andet. Så handler det jo om, hvor står den aktie lige præcis der, hvor at du skal til at etablere dig. Ikke? Øhm, så ud fra at nogle af de første sådan store oplevelser, vi havde som unge, unge teenager, det var at optræde for hvid chokolade, optræde for humleridderen, altså nogle af de her store navne fra den første generation af dansk rap, jamen jeg kunne jo se, at de her grupper, som vi havde været ude og varme op for, og som spillede de store steder, du ved. Ikke? Når vi tog ud til Hip Hop Jam, så var det et eller andet baglokale, mm. men når de her homies, de kom ud, så var det jo den store teatersal i Vejle og i Horsen, så i Esbjerg, hvor fanden det nu var, at vi havde fået lov til at komme ud og varme op. Ikke? Og alligevel, så gik der en sæson, måske to, så var de tilbage og være bygningsmalere på fuld tid. Altså, så ligesom bare sådan, okay, det her det er Danmark. Mm. Det her det er Rockland, og hvis ikke du hedder Kim Larsen, så har du ikke en chance. og så blev det så alligevel virkelighed for mig, 10 år senere, på en måde, som jeg aldrig havde kunne regne ud. Altså, jeg var lige flyttet til København, af musikbranche-relaterede årsager. Jeg havde fået et spændende job med at arrangere DM i Dansk Rap, og jeg fik 5.000 kroner sort om måneden for at arbejde 80 timer om ugen, men til gengæld fik jeg en lejlighed ude på Brøndshøj Torv som øh, godt nok ikke havde nogen strøm andet end den, som vi stjal fra pizzamandens skilt nede i underetagen. <laughs> så det hele var sådan lidt shady, men ja. jeg kom til København, og jeg havde et sted at bo. Og så tog jeg den simpelthen derfra, og det der så ligesom gjorde den store forskel for mig, det var, at jeg blev inviteret med i et projekt med et rap slash jazz -band, som havde fået lov til at tage ud og spille på skoler. Det vidste jeg slet ikke var en ting. Altså jeg kunne da godt huske, dengang jeg selv gik i folkeskole, når det var jo noget med, at enten så så man et teaterstykke, eller så kom der et eller andet band, der spillede sådan. Så det er jo noget, der blev prioriteret, men det havde jeg da ikke tænkt over i 100 år. Men de skulle lige pludselig ud og spille 30 koncerter på en måned, Roskilde Amt. Sådan. De kunne godt tænke sig at være mere end en rapper. Vil jeg ikke være med? Jo, det var fantastisk. Året efter, 70 koncerter. Året efter igen, God, 120 shit. koncerter. Og på den måde, så blev vi sådan nogle altså helt undercover- rockstjerner, forstået på den måde, at vi jo levede den der drøm med bare, vi sætter os bare i en bus, og så spiller vi, og så spiller vi igen. Det var tre gange om dagen, du ved, ikke? Det, der så ikke var så rockstar, det var, at det var klokken otte, og klokken ti, og klokken og så havde man fri 12.45 efter det sidste show, ikke? Øhm, men det var både sindssygt spændende rent kreativt, fordi vi spillede 500 koncerter sammen på fem år, og lærte sådan nærmest på telepatisk niveau hinanden at kende, og det tror jeg aldrig nogensinde, jeg kommer til at opleve igen, og samtidig så det her med, at der var ingen, der vidste det, andet end os og dem, der var i lokalet. Så det var helt skjult for omverdenen. Ikke? Men det gjorde ligesom, at okay, så kan jeg godt sige mit altså, helt håbløse phonerjob op. Mm. Og gå for den. Ja, og det er så faktisk 20 år siden. Nu, ja? uh, var det så også freestyle rap, eller var det jeres egne numre? Der, der var altid et element af freestyle rap, når jeg var ude, og det var der også der. Og øh, efterhånden, som vi lærte hinanden bedre og bedre at kende, så endte det ligesom med, at det var 100% freestyle. På mm. den måde, at det var hele bandet. Det var ikke kun os to, der rappede. Det var også de fire jazzmusikere bagved. Mm. Vi havde Sejt. ingen aftaler. Vi gik bare ind og mærkede den fælles vibration. Mm. Okay? Altså, Det kræver fandme noget. Altså, du starter med at have tusind aftaler, og så lige så stille, så river du bare de der små huskesedler i stykker, og så siger vi bare, okay, vi åbner bare, Armene op og håber på det bedste. Ikke? Ja, helt du nævner, at du var ude og opvarme for det, du kalder den første generation, øh, men samtidig siger du, at Danmark, ja, var ikke særlig. Altså, det var ikke en ting øh, rap på den her mainstream måde i Danmark. Øh, men er der nogle bestemte folk, du ligesom kan pege på stadigvæk i dag og sige, at det blev du inspireret af i din tidlige karriere? Ja, der er selvfølgelig var. Ja. Altså, øh, der var både det her med, at opdage, at man kunne improvisere, mm. som jo har været stor årsag til, at jeg kan være professionel hiphopmusiker i Danmark, uden at have hits, uden at blive spillet i radioen, uden at have særlig mange YouTube-views i forhold til så mange andre. Og alligevel, så vil jeg våge den påstand, at jeg kan gribe en mikrofon, hvis du sætter den op ned om hjørnet, og så kan jeg lave noget, der giver mening for dem, der kommer cyklen forbi. Og jeg skal nok også få dem til at stoppe op. Og så skaber vi noget magi i det nu. Altså, det er jo det, som freestyle kan som er definitionen af ligesom at gøre noget, der er meningsfuldt for dem, der er der. Og den første, jeg så gøre det i praksis, det var Jazzy Hass, som senere forkortede sig selv til det lidt mindre farlige Jazzy H, H. Og lavede Østkøs som stadigvæk er det mest solgte rapplade mm. i Danmark nogensinde, tror jeg. Ikke? Også dem, der har Danmarks længste rap, ikke? Ja, lige ja. præcis. Øhm, så han vil jeg jo altid nævne som en kæmpe inspiration. Og øh, inden da, jamen, der var det, altså... The Godfather, MC Einar, som viste mig, at det kunne gøres på dansk. Jeg havde lige fattet, at der var noget, der hed rap, og altså at man ikke kunne være et sejt menneske, medmindre at man var født i New York. Mm. Ikke? Så kommer der en, og viser, det behøver faktisk ikke at være på ghettoamerikansk, med rigtig meget slang. Det kan faktisk også gøres på dansk. Så greb jeg den, og så kom Jesse H. og sagde, du behøver faktisk heller ikke have skrevet det hele hjemmefra. Og det var alt, hvad jeg behøvede. Så det er min to store, store lygtepæle for EBIT. Okay. Jeg kan også fortælle dig, at imens du står og jeg snakker, vi er jo live på Twitch i øjeblikket, øhm, og jeg kan se, at nogle af vores følgere også lige har skrevet en kommentar til dig. Det er det fantastiske brugernavn Grev Olav fra Grillen, der lige yeah. har meldt en uh, skud ud til den ægteste Per. Tak for sund fornuft og det bedste rim med fortorv i dansk hiphop. Big up for Grillen, grillen Crew. Brr, brr. Jeg tror, det skal til lidt skridt, men ja. uh, frem for en telefon, der vibrerer. Men ja, vi er, uh, vi er med med sagerne der i hvert fald. Det er klart. Jamen jeg er tilbage til Olav. Um, Og Det her med at være street, det fik du også fået lov til at vise i uh, MC Fight Night. Især i uh, det første år andet år, hvor du vandt det hele, før det var du der ubesejret ud. Um, hvor jeg også har fundet ud af efterfølgende, at blandt andet Lille T også var med den første turnering, Rest in Peace. Big up Natasha. Um, jeg bor uh, 500 meter fra vores studie, og uh, hun boede 600 meter fra Vores studie. Så I kendte hinanden godt også? Eller? Vi boede på samme gade, og vi havde øh, nogle ting i støbeskeen, der aldrig blev til en skid, og øh, jeg stod nede på gaden, da farfar kom gående med en ven helt hvid i hovedet, og jeg bare sagde, hvad fuck er der sket? De har lige ringet fra Jamaica. Hun er mega -lokale. Okay, så det er, ja. hun er virkelig sindssyg. Hun var dygtig, også. hun kunne alt. Hun ja. kunne også freestyle. Ja, det på engelsk også. og på dansk, uden problemer. Var, ikke? I dansk altså, hun, var, hun var til stede i sin krop og i sit væsen på en måde sådan, ja ja, det kan jeg Ja. Altså. Jamen, hun viste det i hvert fald også til den der MC fightner i, 20, øh, i 2000 undskyld. Men jeg vil egentlig lige høre dig også her Hvordan var det at vinde? Altså der er jo mange der stiller sig op til de her øh, turneringer her Og enten ikke engang kommer med til øh, ud fra audition Det er meget få der vinder de her turneringer her Ja Hvordan øh, føles det? Jamen det er jo sådan en rigtig sportsspørgsmål. Hvordan har du det lige nu? Ja lige præcis <laughs> og, altså, jeg, jeg kan sagtens øh, beam mig selv tilbage til de der øh, arrangementer hvor jeg var der med, du ved, min altid supportende far og øh, sæsonens kæreste. Og øh, hvordan det ligesom bare var, altså, det var ikke fedt. Det var 90% nerver, og så var det 10% øh, optur. Hver gang, at man ligesom lige nøjagtigt klarede det godt, og de rakte ens hånd i hver sted for ham den anden. Mm. Øh, så det var fordi, det var noget, jeg rigtig gerne ville. Altså, det var der der var så få muligheder. Ja for at udføre lige præcis det, som jeg godt kunne lide, og havde et eller andet talent for. Så derfor så betød det meget, jeg ville selvfølgelig gerne gå derind og performe mm. godt, og jeg kom ud af, at jeg havde vundet det, der ligesom var inden, det der hed Årets Rapper, og så kom der noget, der hed De Otte Bedste, som var forløberen for øh, MC's Fight Night, som jeg havde vundet, så jeg var sådan, okay, det bør jo være mig, altså siger erfaringen, du ved, ikke? Mm. Så derfor så stillede jeg også på en eller anden måde et øh, højt krav, hvor der jo var andre, der var langt bedre til ligesom at troppe op og bare sådan, hey mand, vi har det bare sjovt, og så ser vi, hvad der sker. Men der havde jeg helt klart for mange ambitioner. Så på den måde, der var det først sjovt bagefter, så kunne jeg slappe af. Da man havde titlerne. Ja. ja, simpelthen. Og ellers så var det i høj grad også noget, vi jammede frem. Mm. Altså os, der stillede op, fordi reglerne var ikke sat i sten. Altså efter os, så kom der en generation, som enten mimede den første generation af MC's Fight Night Rapper, eller mimede det, de havde set i 8 Mile med Eminem. Ja. Ligesom at publikum også pludselig budede, hvis der var nogen, der gik stå, eller nogen, der sagde noget rigtig mærkeligt. Så var det lige pludselig, du ved, straf for publikum, fordi at Eminem og de andre blev buet i The Shelter i Detroit, så er ja. det ligesom lidt mere real, hvis vi er så hardcore, og vi ligesom har så meget styr på det, at vi mm. ved, hvad det vil sige at choke, og vi ikke giver den op for, at hey man, jeg stillede i det mindste op, mm. jeg står her mm. og risikerer noget, mm. nej nej, fordi jeg nærmest selv føler, at jeg er battle rapper, så jeg råber de slemmeste ting, jeg kan, hvis du går i stå i mere end et millisekund, ja. så stemningen ændrer sig, og lige så stille, så kom der også sådan en lidt mere fasttømret definition af, sådan en indre definition af, hvad det vil sige at være battle rapper. Nu går jeg op i ringen. Nu angriber jeg emnet. Nu angriber jeg mm. modstanderen. Altså, der var det ligesom, om det hele var freestyle mm. for os, der startede det. Fordi der var ingenting, der var defineret endnu. Jeg kan huske, andet år jeg vandt, tror jeg, der var jeg op mod min gode ven, Michael Jøden. Ja. Og en af mine punchlines var, at jeg havde set ham stå og pisse ud i bruseren. Og jeg synes på en eller anden måde, at det var så sødt og så real, at han ligesom bare flækkede af grinen ja. og bare altså, hoppede rundt og vinkede afværgende, fordi nu var han altså ved at få et hjerteslag i gren, fordi han vidste, det var rigtigt. Mm. Hvis han nu havde været beregnende og kynisk, så havde du bare kigget på mig med nogle hardcore rapper og du ved, ikke? Bare sådan, fuck, mener du? Fordi så havde det ikke været en punchline fra, fra, fra min side. Så ville folk bare have tænkt, øh, nå, du rimede på bruseren, fordi det var du åbenbart nødt til, du ved, ikke? Mm. Men han var ærlig, og han var bare i det der nu, hvor bare så fuck, hvor er det grineren, at du refererer til, at han skulle skynde sig i ringen, så han var nødt til at pisse ud i bruseren. Ja. Så det var på en eller anden måde meget uskyldigt dengang. Ja. Det var den fede del af det. Ja. Og så var det så ligesom, når jeg tænker tilbage, jamen, så brugte jeg det helt klart som en uh, trædesten til at, at komme videre og forhåbentlig komme ud nogle flere steder og få nogle flere spiljobs osv. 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 Men det gjorde så også, at selve oplevelsen måske var lidt for meget præget af nerver og præstation, end bare at være i Fordi der er ingen tvivl om, altså, jeg rapper bedre i et køkken, end jeg gør på national TV. Fordi stemningen er bedre og mere afslappet ja. i et køkken. Og det tror jeg alligevel, om du er jazzmusiker, eller om du er freestyle rapper, du er bedst, når du er afslappet, og når du nyder det, du har gang i. Helt så der er rigtig mange af dem, som er pissegode, Samson's Fight Night, som jeg har set være endnu bedre, fordi det har været i nogle sammenhæng, hvor det bare har været ren hygge. Ja. Men tror du ikke også, det er altså, på grund af den stemning, der er blevet sat op, som du også siger med 8 Mile-feelingen? Altså, er... Jo, og så er der, selvfølgelig, der er selvfølgelig nogen, der feeder af den der mm. kol, koliseumstemning eller hvad man skal ja. sige, ikke? at nu skal det være, og lige om lidt, så bliver du Danmarksmester, eller verdensmester op i dit eget hoved, osv. Mm. Ikke? Og der er nogen, der går ned på det, og så er der andre, der lige stepper op i sidste ja. øjeblik. Og jeg har jo øh, for nylig faktisk fundet et elgammelt VHS-bånd for dengang. Fordi du ved, alt fra MC's Fight Night er bare sygt godt dokumenteret. Dengang, oh, hun tager ind dengang, unge Per var med. Eller hvad, for <laughs> der var det stadigvæk sådan på vej til at blive ja nærmest popkultur. Mm. Men der var en, der havde det på fucking VHS-bånd, filmet ned fra første række af. Oh, så, hvor jeg bare så, kan så. høre sådan, okay anden runde, du ved, sådan, jeg kunne lige så godt have tabt, som jeg kunne have vundet, og så i finalen, du ved, der tager jeg mig sammen, der er der bare, hver eneste linje er nærmest on point, mm. ikke? Så det er sådan, da det skulle være, så kunne jeg, men det er jo, altså, det er jo lige på dagen, og det er dagsformen osv., men der er bare mange andre, der har det modsat. Nå, nu skal jeg, så gider jeg faktisk ikke rigtigt. Mm. Altså, ubevidst, ja. så vil jeg hellere kravle tilbage til køkkenfesten lige nu. Lige nu, der driver vi rovdrift på en kreativitet, der skal komme på kommando. Ikke? Jo. Altså Apropos det, har du så nogle gange nogle tidspunkter, hvor du ligesom tvivler på dig selv, eller hører på andre, som tvivler på dig, altså på den måde? Altså, sådan... oh, hele tiden. Ja, ja. Helt tiden. Vi Hvordan bliver hele tiden det? bedømt. Ja. og øh, hvis man ligesom øh, tager fiskekrogen ud for at løde stemningen, jamen så kan du hele tiden bare i real time se, hvem retweeter mine jokes, eller i mit tilfælde, hvem poster min musik, hvem lader være. Ikke? Øhm, så der kan man da hele tiden blive bekræftet i, at hey, de fleste er ligeglade. Og det tror jeg er noget, man skal på en eller anden måde stifte fuldstændig fred med. De fleste er pisse ligeglade. Men faktum er, at hvis du kan finde 5.000 mennesker, der altså, elsker det som du kommer med. Jamen så behøver de andre 5,695 millioner jo, heller ikke på nogen måde nødvendigvis tune ind på lige præcis den her frekvens, fordi så har vi et fællesskab og 5.000 mennesker der lægger hvad ved jeg 100 kroner for en plade hvert år. Hey det er en uh, fuld løn du ved ikke. Så i stedet for ligesom at gå efter alle de mange mange eksempler du hele tiden kan hente ind på at det der, det siger mig sgu ikke rigtig noget. Han er for gammel, han er for bleg, han er for jylland, mm. eller hvad det nu kan være i mit tilfælde, fordi der er altid et eller andet galt noget mm. Så må man simpelthen tvinge sig selv til at, at stille passeren og passaten og radaren ind på dem, der viser sig at kunne bruge det til et eller andet. Ja, Tror du, at sådan noget, som de sociale medier også har haft noget at gøre med det der med, at alle lige pludselig føre, de har en stemme, og så gør, at man kan blive endnu mere i tvivl om sig selv som menneske, eller hvordan? Jamen altså, det er øh, sådan altså, så nogen som os, der ligesom både har oplevet en hverdag uden sociale medier og med, mm. vi hele tiden kunne referere tilbage til den gang, hvor at hovedparten af hverdagen ligesom var øh, radiostilstand. Okay, nyheder, det betyder, at du skal åbne en avis. Det betyder at du skal sætte dig for en fjernsynet på et fast tidspunkt hver aften og få de statssanktionerede nyheder fra DR, du ved, Og det her med at der hele tiden er nogen der råber i din telefon at jeg har fundet sandheden og den er ikke som du tror. Jamen det er jo altså en kilde til øh, sindssyge faktisk, ikke? Det ja. kan være så ufatteligt svært at navigere i. Helt sikkert. Helt sikkert. Hvad hedder det, Daniel? Jeg tror, vi bliver nødt til at hoppe videre til ja, vores næste segment. Går lidt stærkt, ja. Som jo er Menneskematador. Ja, og kan der, du ikke lige, der har vi jo lige... Nu skal vi lige sætte en stemning Ja, op. vi har noget underlægsningsmusik for en gang skyld. Kan du ikke lige igen fortælle, hvad det er, det handler om, Menneskematador? Jo, det kan du tro. Menneskematador, det er simpelthen øh, et øh, koncept, hvor det er, at vi har lavet en utrolig subjektiv øh, spørgsmål. 10 subjektive spørgsmål. Man får pointet fra dem. Og øh, så handler det simpelthen om, at det vurderer, hvor Perfekt eller uperfekt menneske, man er. Uh, vi har haft Brian Rice til at tage den her. Han fik 65 point. Så du er i den situation, du kan blive bedre eller mere uperfekt end Brian Rice her i aften. Men mindst kan jeg blive det næsten mest perfekte menneske Lige præcis. I fald, her i T-Radio. Yeah. Lige præcis. Lige præcis. Lige præcis. præcis. Det er nemlig ret optur. Og vi starter som sagt med et spørgsmål, som du så får fem svarmuligheder på. Du skal vælge et, men hvis du føler dig meget sådan ikke set på nogen måde, så må du meget gerne lige fortælle historien bag. Altså, det første for eksempel lyder, hvad vil du gerne være som barn? Vil du være en astronaut, en dyrlæge, en superskurk, forsikringsmatematiker eller mellemleder? Åh <laughs> oh ja, mellemleder i blå skjorte. Det er fandme sindssygt. Jamen altså, nogle af de mere legendariske handlinger i min hjemby, det var da, når jeg hoppede ud for en gamle damer i øh, mit øh, supermansagtige undertøj, og spurgte, om jeg skulle redde dem, hvilket jeg sjældent skulle. Så, så det var der, jeg min hjerne den var, fra jeg var 6 til jeg var 10 eller, et eller andet. Okay, ikke? det er jo meget ramme på en eller anden måde. Ja. Yeah. Det næste spørgsmål lyder, hvem var dit første teenage crush? Var det den pæn fra klassen? En celebrity? en tegneseriefigur, din mors ven eller veninde, din kusine eller fatter. Det er lidt en blanding mellem en celebrity og hende den pæne fra klassen. Ej, det er noget vrøv. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men det var hende fra øh, Danmarks Radios forsøg på at lave en science-fiction-serie, som hed Crash, som var en lille dreng, der fandt ud af, at hans værelse kunne skydes ud i rummet, hvor han så kom ud til en helt ny planet, og der var en sindssyg skurk, og så var der helt inden, som var den her, jeg ved ikke, om hun var 12, eller om hun var 14, men hun gik i meget, meget, meget stramt, selvlysende, gult tøj, og havde nogle kæmpe store bryster. Og det var første gang, jeg ligesom bare sådan, altså jeg var så ung, jeg var måske 10 eller sådan noget, så jeg, var sådan, jeg kunne ikke forklare formernes magnetiske tiltrækning på mig, men jeg kunne mærke dem. Så det må jeg, tror jeg, er det sådan det første, sådan en helt spæde crush, det med fra Crash fra TV på TV2. Ja, jeg, nej, det er, det er, okay, ja. det er. Ja. Øh, nu siger, <laughs> det var faktisk, det var øh, fem år før at TV2 fandtes. Øhm, og det irriterer mig ret meget, at jeg ikke kan huske det, hvad hun hedder, fordi der er en, der har givet mig hele øhm, oplysningerne om hende efterfølgende. Hun flyttede til LA, og hun var med i en Tupac-video, hvor hun sidder sådan øh, bag i en cabriolet sammen med Tupac og en anden. Pige. Hvilken karriere? Det er ja. 10 sekunder, men stadigvæk, du mm. ved, ikke? Sindssygt. Ja. Så hende, wherever you are. <laughs> Så har vi et spørgsmål, der hedder, hvilken slags ferie tager du på? Er det øh, backpacking? Er det, jeg tager på storbyferie i Europa? Danmark er sgu egentlig smuk nok. Historiske rundrejser blandt romaniske middelaltersklostre? Eller for mig, der er det simpelthen nok at være på Google Maps. Altså jeg ved ikke, om det er din stemmeføring, men på en eller anden måde synes jeg, at alle fem øh, valgmuligheder lyder helt sygt kedelige. <laughs> men faktum er, at jeg er familiefar, og øh, det betyder, at de sidste 10 år, der har vi været styret af, det skal være fedt for ungerne. Der skal være noget for dem. Helt sikkert. Stort så prefer. hvis der var noget, der hedder familiefærd, det synes jeg ikke rigtigt, det var. Det var men meget. du ved bare, altså pool og top jo, ja, og så kan I ellers bare fuck af. Ja. <laughs> fedt. Vi er kommet til den personlige klimapolitik nu. Og skal vi bare kalde dig for Greta? Du køber kun glutenfri og økologisk og har det sundt, el -sparpære. Du cykler på arbejde? Du skal have alt din mad på grillen? Eller klimaforandringer? Det er fake news. Wow. Øhm, altså jeg køber kun økologisk mad, og har gjort det i al den tid, jeg har været sammen med min kone. Det tror jeg var sådan take it or leave livet fra hendes side, og nu er det bare det allermest naturlige. Det kunne ikke falde mig ind andet. Og derudover, jamen så tror jeg, at jeg har haft sådan en meget utålmodig tilgang til verden, forstået på den måde, at hvis jeg kan tage en taxa derhen, hvor jeg skal så kan jeg jo sidde 10 minutter længere og lige få den her idé skrevet mm. ned eller whatever. Altså, der har jeg sådan prioriteret mig selv stenhårdt på den måde øhm, og, og taget nogle, skal vi kalde luksusagtige valg. Så jeg tror, ligesom alle mulige andre, så befinder jeg mig et eller andet sted midt. midten. Helt sikkert. Det giver rigtig god mening. Men hvad så med øh, corona? Hvilken hobby påbegyndte du under corona? Var det surdejen? Var det et projekt? Vinterbadede du, eller demonstrerede du ude foran Christiansborg, eller ringede du til ekskæresten? Uha. Jeg lavede den her. <laughs> ja, simpelthen. Jamen, det, altså, det, det er jeg nødt til. Og øh, den her har jeg med til dig. Mener du det? Fordi at øh, din kæreste arbejder dernede, hvor at jeg øh, holdt uh, release koncerter. Øh, koncert. Hvor er det sindssygt. Og hun købte den der til dig. Mener du det? Det mener jeg faktisk. Fuck, Hard damn. Yes. Nej. Okay, ja, ja. Så det er det, jeg har brugt det, det, det uh, lockdown på. Ja. Altså, jeg har faktisk lavet uh, tre albums uh, på et år. Kanaliseret det i... Yeah. Ja. Vi kan ikke være så meget ude at spille, Nej. så kan vi være med i studiet. Det skal fandme udnyttes. Ja? Oh, damn. Skide godt. Det var første runde af Menneskemedietor. Øh, menneske ja. Det klarede du okay, tror jeg. Ja, men... vi, vi får nogen til at regne på det, men det lyder umiddelbart okay. Ja. Sådan, ja. For pokker der. Vi er, jeg kan se her, nu skal jeg lige... Uh... <laughs> jeg skal lige komme der, ja. ja. selvfølgelig. Shit. Um, du har været så god, at du har ramt 10 point. What? Ja. <laughs> så Brian Rice er et meget, meget bedre menneske end mig. Altså lige nu, videre, ja. Ifølge de svar, han gav. Ja, og igen, ifølge vores meget subjektive og Ja, men Jeg, Vorepå, jeg tror, også, vores, altså, jeg tror han er typen, der lyver. <laughs> det er også. Muligt. Altså, simpelthen lyver så ikke? Ja. Hvad hedder det, vi er tilbage i nutiden øh, hos Per og Væres? og vi skal lige høre allerførst, hvad er succes i det hele taget for en størrelse for dig? Det er et de større spørgsmål. Ja, det må man sige. Ja. Det tror jeg nemlig er sindssygt svært at svare på, fordi det jo på en eller anden måde handler om, hvem man giver magten til at definere den. Altså, tør man kalde sig selv en succes i det hele taget? Fordi så stopper man måske op. Og det er jo fremdrift, altså sult efter nye resultater, der er fremdriften eller hvad? For eksempel, så synes jeg, at der er rigtig meget blandt danske musikere, så handler det om, kan du leve af det? Eller er du nødt til at undervise? Enten, du ved, være pædagog for nogle små på børn eller undervise i musik. Der er succeskriteriet ligesom, kan du leve af det? Og den har jeg da også taget med mig. Det har også altid været noget, jeg har sådan... Øh, bygget min egen indre stolthed op på, jamen, jeg kan faktisk leve af det. Det er et bevis på øh, mit talent og min evne til at øh, danne meningsfulde samarbejder med dem, jeg møder. Hvad fanden ved jeg? Men faktum er jo, at jeg også møder rigtig mange, der lever af musik og er bundulykkelige, eller i hvert fald dybt forvirret og stresset over, hvornår knækker det her? hvor jeg også kender rigtig mange musikere, der på et stille og roligt niveau sidder og skriver deres sange, indspiller deres plader, tager rundt som, hvad ved jeg, inden for deres nicheudgave af støj, drone, postpunk, eller hvad fanden det nu er for en eller anden lille genre, du ved, ikke? Det gør de samtidig med, at de så supplerer med at arbejde i en børnehave, eller det, som de er uddannet til i sin tid, og på alle mulige måder virker super afbalanceret omkring det her med trygheden i det faste indkomst, og opturen over at udtrykke sig fuldstændig ærligt med deres musik, uden på nogen tidspunkt at være nødt til at tænke over, om det kan sælges eller ej, og bruge tid på alt det udenom, som handler om at tiltrække opmærksomhed til ens musik. Så allerede der er det super svært for mig at definere helt klart, hvad succes er. Jeg vil sige, på en eller anden måde må succes handle om at være i balance mm. med det, du gør. Helt sikkert. Og man kan jo sige, at jeg blev lige færdig lidt af her med, at den her, det var til mig. Øhm, og du har jo været i balance med at skrive den her og lave den her. Vil du ikke snakke lidt om den? Du er jo lige aktuel nu her. Så for det første. Ja, 45 omdrejninger. Ja. Eller 75. Som den jo bedre. <laughs> øhm, ja. Hvad dækker det over? Jamen, det handler om, at øh, vinylplader, som den der jo er, kan køre i 33 omdrejninger, som er det normale, og det gør 95 af alle pladerne. Så kan de køre i 45, hvis det er en 7-tommer, de små singler. Og så var der de hele old school, der kunne køre i 78. Og øh, jeg lige fylde 45, det vil sige, at jeg har været 45 omdrejninger rundt om solen. Derfor skulle den selvfølgelig hedde det. Og så kører den, bare for at være 45 omdrejninger. Sindssygt, så det hele hænger sammen. Yeah. Hvad er du mest stolt af ved det her album? Jamen, det er lavet sådan lidt i trods, altså i uh, irritation og frustration over, at den her virus ligesom har dræbt ikke særlig mange mennesker, men rigtig mange deadlines og projekter og planer. Og uh, jeg havde noget ganske andet klar. Jeg var i studiet med vores nationaldigter Benny Andersen, lige før han døde, Sindssygt. og det er efterhånden et par år siden, men den plade var jeg ligesom, færdig med 45 minutters musik med mig, der rapper, ham, der fremsiger sin digte, sat i fed musik. Og det er et kæmpe projekt, det glæder mig til at få ud. Og lige en jul blev det så bestemt, ligesom, når man dem, som vi skal lave turnéen sammen med, de kan ikke overskue det før til januar 22. Okay, så vi kan ikke sende pladen ud før januar 22. Okay, og så, du ved, gik jeg bare sådan ned øh, i døgn, og så døgnet efter sagde jeg, så laver jeg noget helt andet. Og så havde jeg så de her beats liggende fra diverse amerikanske, i min bog, legender. Mm. For folk, der kigger med, højst sandsynligt nogle navne, der bare siger, okay. hen over Men i min hiphop-historie, der er det folk, jeg har hørt på i måske tusind timer hver især. Og dem har jeg så connectet med øh, over nettet, i løbet af de sidste 3-4 år, og så har jeg haft nogle ting liggende fra dem, der jeg, som jeg så ikke synes passede ind i de projekter, jeg ellers har lavet. Og der var så okay, nu skal det være. Så øh, altså, jeg har lavet et nummer med Jeff og Portishead, som var et af mine yndlingsbands, altså back in the 90s. jeg er, øh, op med Jay Dillers familie, og Jay Diller er min yndlingsproducer fra nullerne og frem. og han har været død i 15 år efterhånden, men jeg kom igennem til fru Diller øh, Marduk's øh, i Detroit, og øh, så endte det med, jamen nu har jeg så fået et unreleased J. Diller beat, og fået lov til at, at rappe på det. Så, så sådan nogle skøre samarbejder, hvor vi ikke har mødtes i virkeligheden, og det er også derfor, den hedder COVID Collapse, ikke? Mm. at det er jo den type samarbejder, man kan dyrke, når nu man ikke kan rejse, og man ikke kan booke et studie osv., så kan man lave sådan et puslespil der, ikke? Sindssygt. Og det er også noget med, så vidt jeg husker, at det her, det er ikke det originale coverbillede, det var tiltænkt til at starte med, vel? Øh, vil du forklare historien bag det? Jamen, øh, der kommer et helt andet coverbillede på den digitale udgave, og øh, også på, skal vi kalde den den officielle vinyludgave, som kommer i butikkerne. Mm. Og øh, det er malet af Michael Quirum, mm. som jeg er stor fan af, en dansk kunstmaler. Men øh, jeg kender Hans, som er fra og har boet i USA i 20 år. Og øh, han har tegnet Family Guy, som er en af mine yndlingsserier ever. Og øh, selvfølgelig skulle han da lige tegne alle dem, der er med på pladen, <laughs> i sådan en øh, fantasy barbecue down, som bare sådan er det der drømmebillede af, hvor fedt det kunne være. Helt sikkert. Og det er alle dem, der er med på pladen også, som vi ser i, i tegneserieudgaver, ikke? Ja, det er det ja. simpelthen. Fest. Alle producer og gæsterapper. Helt sikkert. Hvad hedder det? Vi synes stadigvæk, at det er mega sejt, at du vandt prisen tilbage i år 2014, måske som den eneste rapper nogensinde. Ja, altså det har været digter, sangskriver, ja. oversætter, journalister. Så der har været nogle musikere, men, men ikke fra hiphop. Men har det aktivt været sådan en intention for dig, at du skal nytænke det danske sprog, eller prøve grænserne af med det, eller er det bare Både noget, du de har altså, Man kan sige, der er jo... Altså, når jeg, når jeg, tænker på, på rap og hvad øhm, en fed rapper kan, så er der ligesom sådan en akse, hvor at, hvis vi siger, at teksten er herover, så kan man lave noget, der holder på papir, som ligesom kan holdes til at blive læst op og stadigvæk være fedt. Og så har man i den anden ende af aksen, der har man ting, der bare lyder fucking fedt, når rapperen selv spytter det over den musik, det nu skal passe til. Hvor det er flow, kadence, indlevelse, stemme, hele den her rytmiske ting. Men hvis du sætter det på papir, så er det måske næsten meningsløst, ikke? Forestil dig Old Dirty Bastard bliver læst op af en nyhedsoplæser for eksempel, ikke? Og alle rapper bevæger sig jo så inden i det her spændingsfelt, hvor enten er det 100% flow, 0% tekst eller 100% tekst, med 0% flow. Og ingen af delene er jo ideelt. Vi skal jo gerne ind i midten, og så kan man så håbe, at man kan komme over 100%, fordi flowet er 85% fedt, men teksten er 88% fedt. Du ved, at det er over 170% i det hele. <laughs> ja. Og der kan man selvfølgelig sige, at for mig har jeg altid kigget på det med sådan nogle tekstbriller, at jeg vil helt vildt gerne have, at det, jeg laver, kan holde, hvis I bare læste op lige så stille, og sad og nørdede linjerne, du ved. Ikke? Og det er ikke nødvendigvis definitionen på god rapmusik, fordi nogle af mine yndlingsrappere er helt over i den anden boldgade, hvor det er energi, først og fremmest. Ikke? Men det er bare sådan min måde at tænke på, og den naturlige måde at skrive som mig, den er tættere på, på den her akse. Så ja, det er jo der, hvor man prøver at tvist ordene, prøver at finde ting, som folk ikke har sagt før, at i dag... Øh, tror jeg, at mit nyeste rim, det var øh, uh, på Jodas hjemplanet, som er Dagobar. Og ja. så kan man så sige, jamen hvis ikke jeg kan finde noget imellem de to rimelig griner en rim, så er det selvfølgelig lige meget. Så er vi helt herover mm. måske. Ikke? Eller ikke engang, fordi hvis det kun er rimende, og ikke er nogen mening imellem rimene, så er det lige meget. Men jeg tror, det lykkedes mig at finde en mellemvej mellem de to ord, som giver to fede bars, du ved. Ikke? Ja. Og det er jo sådan den der nørdede måde at lige så stille finde de her ord, der øh, kan eksplodere. I stedet for, at man kører på en ren energivibe, og det her beat, det er fucking fedt, og så kommer det fede flow. Men rent ordmæssigt er der måske ikke så meget nytænkning i det. Så, så ja, det er ligesom, ja, ja, det er ligesom den instinktive måde for mig ja. at skrive på. Og så også også nu har vi også snakket lidt MC Fighter, men også der med, med rap, og det er en af de der meget store diskussioner, der er også inden for rap musik og rap genre. Det er det her med især inden for freestyle, øh, og hvis vi skal kombinere det med det med, så er der meget trash talk, øh, og hvor man skal finde på måder måde at disse hinanden hurtigt. Og vi kunne godt tænke os at høre sådan dit take på, er der nogle ting, som man som menneske, eller rapper, det er vel det samme, øh, ikke kan sige til sin modstander i en given situation? Er der noget, der er så langt over grænsen, at det ikke er okay Ja, altså, nu skal du huske på, at det er 20 år siden, at jeg øh, pensionerede mig selv. Selvfølgelig, ikke? selvfølgelig. Øh, og det var jo blandt andet fordi, at det ikke altid gav mening at trash-talke og disse, mm. og ligesom, nu skal jeg have dig, mm. selvom at vi lige har stået og pisset ud i bruseren sammen, ja. selvom at vi har lavet nummer sammen, selvom at vi øh, fulgte sig over mm. i toget, eller whatever, mm. jamen så er der en højere magt, a.k.a. arrangøren, som siger, men I skal have hinanden, for ellers så imploderer det her koncept. Det blev jo i virkeligheden lidt unaturligt. Og derfor var det jo, at jeg rigtig gerne ville se, hvor kan jeg tage det hen? Hvad kan man med improviserede tekster, hvis man fjerner modstanderen? Fordi, du ved, jokeren kan ikke uden Batman. Han har brug for den Yin-Yang godt ondt. lys-mørke, men hvis man ikke længere har det at spille op mod, kan man så? Bliver man friere af det, eller går man fuldstændig ned kreativt? Jeg oplevede i hvert fald, at jeg blev sindssygt meget friere af at droppe den der fiktive, jeg hader dig, mm. og så begynde at prøve at fortælle ja. ind i musikken. Helt sikkert. Det er jeg til god mening. Daniel, jeg tror sgu, vi bliver nødt til at haste lidt videre igen. Ja. Du har jo været ude i, i hiphop-miljøet og spørger. Ude i æderen, ja. Og hvad, har, hvad, hvad vil I gerne spørge Per om? Jamen, der har vi et spørgsmål fra uh, Madeleine, der spørger uh, Har Per en uh, yndlingslinje eller et citat fra en af hans egne tekster? Hvis ja, hvilken? Wow! Det er jo uh, sindssygt uh, selvhøjtidligt ligesom at blive bedt om at uh, fortælle hvornår man elsker sig selv mest. Det synes jeg ja. Men faktum er jo, at jeg tror, jeg har skrevet, eller jeg har udgivet omkring 250 numre, alt i alt. Og der er jo en lille del af dem, som jeg ligesom kan uden ad, har spillet 100 gange eller mere, og så er der en ret stor pulje, som jeg aldrig spiller live, fordi det har ikke lige passet ind til det orkester, jeg havde med, eller whatever. Så der er også nogen, hvor jeg gladeligt indrømmer, at der tænker jeg, åh oh ja, den lavede jeg fuck, den er fed altså der kan jeg blive sådan helt overrasket, fordi jeg har glemt den igen fordi den ikke er en del af min øh, hvad skal man sige øh, nuværende repertoire ikke? Mm. så jeg tænkte faktisk, at jeg vil øh, fordi jeg ikke kan den uden så bliver jeg nødt til at slå den op så jeg, vi kan svare øh, på <laughs> ja, Madelens øh, gode spørgsmål det er det der ja, med at blive sat øh, on the spot live det er, det er skide godt. der var den det er et øh, et-minut-langt nummer fra albumet Tæt, hvor jeg indspillede det sammen med en øh, kontrabassist, der hedder Lennart Ginman, hvor øh, konceptet var, at jeg skulle starte med at indspille min vokal, og så skulle han følge det på kontrabas og ligesom spille en tone per stavelse. Sindssygt. Og det var nemlig ret sindssygt, og han hørte det, jeg havde lavet, og så sagde han bare, jeg går lige hjem og skriver det her på noget og så kom han med altså nogle noder, jeg overhovedet ikke kunne gennemskue, og så lavede han den bare, du ved. Ikke? Fordi det normalt er det altid instrumentet først, og så lægger vokalen sig ovenpå. Men jeg synes bare, det kunne være spændende ligesom at se, hvad hvis jeg fremsiger det her, sådan semi-rytmisk, og laver små betoninger, små pauser, hvor jeg synes, det er naturligt, og så er det ham, der skal følge mig i stedet for omvendt. Men der starter jeg med at sige, hvem inspirerer mig? Bob, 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 altså Marley. Og, Bølle. og alle de skodrapper, som jeg ikke kan følge, de kan bare komme Allan, altså Gensberg, Olsen og kal. for de taler i billedet, jeg selv vil mail. Og hvem der ellers giver mig kamp on, jeg vil sige Armstrong, Armstrong, Armstrong. Altså Neil, Lewis og Lance. De har lært mig tre ting, og det er derfor, jeg er fans. Neil, at scars the limit. Lewis, at vores verden er så vidunderligt, at det er helt urimeligt. Lance, at man skal gøre alt for den etape og op på vej til toppen kan kroppen have brug for lappegrejer. Det synes jeg er optur. Hot damn. Sindsigt. Skide godt, mand. Der selvfølgelig har vi også sådan en her Det har vi klar. Ja, det har vi klart. Ja. Super klar. fedt. Og ja. så fedt. Også apropos inspirationer, også? At du ja. Simpelthen også øh, har lyst til at, ligesom, at, at, tænke over det, og reflektere på den måde. Udtaget ja, det. så man, som man jo altid gør i teksten så lader man så styre mm. af ordene. når ja, Okay. Vil jeg i en interview-situation sige, at jeg er max inspireret af Bøllebob? Det vil jeg nok ikke. Men i det her tilfælde, der passede det bare ind, at der var Bob Marley, Bob Dylan og Bøllebob. Helt, Helt sikkert. Helt sikkert. Jeg tror, vi skal gå til vores menneskespørgsmål nu, faktisk. Menneske, du har forældre, så når vi det simpelthen ikke. Øh, tiden den flyver. Og øh, jeg kan starte ud med det første spørgsmål. Det er et af de super interessante. Vi vil gerne vide, hvordan det er, at du samler dine IKEA-møbler. Og øh, svarmulighederne er, ifølge en brugsanvisning, med kærestens hjælp, med en meget lang, frustrerende aften, forkert, eller det sidste mulighed er, op til flere gange. Jamen, jeg følger selvfølgelig brugsanvisningen, hvilket jeg gør helt forkert en lang nederen aften i selskab med kæresten. Så du er sådan alle fem. Så det var ja. alle point. Giv mig alle pointene. Ja. Ja. Jeg vil være et bedre menneske end Brian Rice. Det er noget til. Må jeg stille det næste spørgsmål? Gør det. Altså fordi det er noget, jeg har glædet mig en lille smule til. Hvad er dit forhold til Jylland? Altså Aarhus burde være hovedstaden. Jeg bor kun midlertidigt i København. Jeg er sgu på. Det bliver så ret meget over i Jylland, gør der ikke det? Det er jo ikke rigtige danskere derovre i Jylland. Jeg er syndede. Det er jeg ikke stolt af. Ja, tak nemlig. Sådan skal det lyde. Ah, damn. Det, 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 det er for, meget tydeligt så, svar. Det er meget tydeligt svar. Så det er spot on. Ja, det var et meget tydeligt svar. Ja. Det er noteret. Hvad for et råd vil du gerne give videre? Er det lev dit liv fuldt ud? Pas godt på miljøet. Reality shows er et no-go. Øh, du skal købe aktier i Vestas. Eller... Spis ikke i? spise god sne. Altså, Hans, som har lavet mit cover, han rappede i en duo bag in Aarhus, der hed Gul sne". Så jeg svarer det med Gul <laughs> Så en kæmpe skud til Hans. Yes. Don't eat the yellow snow, <laughs> som Frank Zappa sagde i 1976. Man skal lytte til det i stedet for. Sådan der. Per, hvad skal du lave, når du går på pension? Skal du ud og stå på ski og bungee Skal du på en bounty strand på Hawaii? blive fastlægger på Falster City camping, skriv hadebrev, til alle dem der har trodset dig, eller skal du gå til Bango? <laughs> jeg tror at jeg går på pension som 90 år. Ja. Og så vil jeg være verdens ældste student. Eller sådan, du ved, evighedsstudent, ikke det der på Facebook så skriver alle at enten så er de gået på Hogwarts. Eller så er de gået School of Hard Knocks, eller Livets Skole. Og der tænker jeg så, jamen så starter jeg herude på uni som 90-årig. Fordi jeg kom jo aldrig i mål. Jeg prøvede, og jeg gik ned, og jeg fejlede, og jeg var et dårligt menneske. Men så vil jeg gøre op med det, fordi det kommer altid til at ligge som et lidt nederen kapitel i mit liv, at jeg ikke blev færdig. Så det vil jeg blive der. Du får jo den vildeste studenterfest, kan man sige bagefter. Præcis. Det er, det er kæmpe, kæmpe skud til det. Sidste spørgsmål i vores, øh, vores menneskematador. Hvad skal der stå på din gravsten? Er det Vinnie Vinny Vici? Er det I did it my way? Er det navnet til wifi-koden er prik, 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 prik? YOLO? Eller held og lykke? Min far døde sidst sommer, og øh, min stedmor og mig jokede med, at der skulle stå... Så det det valgte vi så alligevel at uh, lade være med. Fordi det kunne man da godt grine af, når man kom ned og besøgte ham den første gang. Ja. Og derefter var det måske alligevel lidt, ladt, lidt ikke? Så uh, den ligger så stadigvæk uh, dukfrisk uh, for mig. Ja. Ja. Det kunne du godt selv tage på dig på en eller anden måde. Altså du har en lidt mere ironisk distance til det. eller? Jeg tror jeg vil skrive uh, tak for mellemrummet. Fordi der er jo altid to årstal på en gravsten, og så er der et mellemrum. Okay? Og så handler det om at få så meget som muligt af mellemrummet. Helt sikkert. Det var øh, super dybt. Øhm, og det har øh, også skædet. der er nogle point. Nå da da. Ja da da. Og lad os lige lave en hurtig udregning. Uh, det okay. er... Ja, vi går på humaniorer herovre. <laughs> <ved det sagt. laughs> yes. so. Jamen altså, du har ramt den øh, nettesum af 45 point. Så det er... Tillykke med det. 20 point bag mig, ja. men til gengæld anden mest perfekte menneske herinde på T-radion. Det synes jeg. Men altså helt klart i den lave halvdel af menneskeheden. Det var, altså du kan også få, i vores subjektiv kan man også få en del minuspoint. Så jeg vil sige, du er faktisk ja, ja. Du er i plus, og det er flot. Det er, så, tak det er, det er, for at det redde med det, ego. Det er rigtig, rigtig godt. Vi, vi har 10 ja. minutter tilbage, ja. så vi skal lige runde noget uh, fremtid. Inden vi selvfølgelig også lige skal høre et lille nummer Det tænker vi kan klare til allersidst Hvor du måske lige selv får mulighed for at introducere nummeret yes. Men ja lad os lige spørge dig Om der er nogle, du har nogle fremtidige projekter Som du kan breake her på T-Radio Jamen øh, Der er jo det her med Benny Andersen Som øh, jeg har lavet en øh, duo med Og så valgt øh, den ene halvdel af duoen At gå bort Men øh, materialet ligger der Og øh, det starter vi med at udgive øh, som enkeltvise sange med grafikvideoer efter sommerferien, og så kommer hele albummet i januar. Og det er faktisk som i skrev i jeres øh, mail, hvis du har lyst til at breake noget sygt exclusive, yes. så må du gerne det, det har jeg noget gjort. Har ja, det. er ja. fantastisk. Ja, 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 vi har. Det er nok det mest fæsende fyrværkeri vi har, men <laughs> fedt i hørte det her først. Wow. <laughs> ja, vi kan lige få den igen. Det var det vi var et med... batteri til 30 kroner <laughs> hos T Hansen. Vi snakker med vores lydmand efter ja, det her, det kan jeg godt fornemme. Um, så så vi også høre, hvad hedder det, hvis du ikke var rapper eller ordsmed eller uh, slang til mig, Hvad for et erhverv ville du så have ramt? Jamen altså det eneste jeg nogensinde havde overvejet faktisk, det var gymnasielærer. Ja. Ud fra at uh, jeg følte mig genfødt og frigjort da jeg kom på gymnasiet. Du ved, jeg kommer fra en lille by, der får man tildelt en rolle i samfundet, mm. og så skal man ligesom holde sig til den ligegyldige, hvem man er under den. Og øh, da jeg så kom til nabobyen og startede forfra på en eller anden måde, så var det lige pludselig, hey, nu kan jeg være den, jeg egentlig er. Og øh, der jeg tog jeg bare det her, vi har sådan en rimelig ungt lærerkollega så vidt jeg husker, at øh, de virkede som om, at de havde dyrket noget, de elskede, Hvilket fag de nu end var de øh, undervist i Så de havde Ligesom gået i dybden med noget som de brændte for Og de kunne godt lide at formidle det Og det så også ud til at De havde det fedt med hinanden Så de tænkte sådan Det virker sgu som en okay arbejdsplads mm. Så derfor startede jeg også på Uni Og øh, inden jeg gik kold Så havde jeg jo en optur over ligesom, Jamen hey jeg kan læse en bog om dagen Og jeg får SU af staten for at læse bøger Fuck hvor er det lykkeligt du ved, ikke. Øh, og nu om stund, så læser jeg måske en bog i kvartalet. Men dengang, der sugede jeg simpelthen bare altså, verdenslitteraturen til mig, så godt jeg overhovedet kunne. Øhm, og det var ligesom med henblik på, når man, jeg kan jo ikke blive rapper. At det var jo virkelig den altså, klare holdning, jeg havde. Så hvis jeg gerne vil lave noget med sprog, som er det, jeg synes er sjovest, og som jeg umiddelbart er det, jeg har mest talent for, jamen, så er det vel noget med at læse en masse bøger, kigge på dem, lære dem at kende, formidle dem videre til andre. Helt sikkert. Og det er jo også det, du blandt andet gør igennem din musik. Ja, på en eller anden måde jo. Ja. Men Per, er du bange for at blive 50 år? Jeg er mere bange for det modsatte. Ikke at blive 50 år. Wow, der blev jeg lige <laughs> en lille smule bange. Det er alternativet jo, ikke? Ja, helt sikkert. helt sikkert. Og i forlængelse af det, og som nok også bliver det sidste spørgsmål, før vi skal høre noget musik, det er også med den her frygt for ikke at blive 50, eller at blive 50, er der nogen sådan stor drøm du har som du endnu ikke har fået indfriet som du tænker det skal i hvert fald på listen? Jamen øh, jeg har det egentlig sådan at jeg først nu skal lære at drømme fordi jeg har været så øh, stålsat øh, fokuseret på at få noget musik ud i verden og få det her op at køre Fordi jeg jeg voksede op med en masse gode venner der også var pissedygtige rapper og nogen var teknisk meget bedre end mig men som arbejdede på det samme album i 10 år, og som ligesom blev ved med at lade deres indre hater øh, have ordet. Mm. Og det kunne jeg ikke holde ud, så det var ligesom der, der satte jeg mig for, jeg vil ligesom få det her ud over rampen. Og øh, det har været en lang og sej og vedvarende kamp, og det er et skridt ad gangen, en sang, en plade, et projekt ad gangen. Og først nu kan jeg sådan overhovedet få hovedet over vandet, og, øh, og kigge på verden og ligesom drømme videre end det, fordi det var min drøm. Samtidig med, at jeg sagde til mig selv, det kan jeg ikke lade sig gøre, så lå det ligesom og rumsterede usagt inde i min jyske hjerne, du ved. Ikke? Så jeg har fået en fantastisk familie, jeg har en kone og to børn, hvilket også er en drøm, jeg ikke var klar over, jeg havde, før at jeg så det blive til virkelighed. Ikke? Og øh, nu er jeg så efterhånden ved at være der, hvor jeg skal finde noget til resten af livet. Fantastisk. Og så, ja, som sagt, vi havde en masse spørgsmål, som vi overhovedet ikke kom igennem. Det må jeg også huske. Undskyld ud derude. Og det var derfor, jeg ikke fik 100 point. Ja. <laughs> Helt bestemt. Men uh, Daniel. Yes. Det har været en uh, dag til, til gamerne på den måde. Det må man sige. Ja. Det må man sige. Og hvis vi skal slutte af med dine uh, meget, meget dybe ord, så skal I huske at være taknemmelige for mellemrummet mellem de to årstal, som I kommer til at lave. Tusind tak for i aften.